Velkommen tilbage til en ny video fra min kanal. Hvis I ikke har gjort det, vil som altid anbefale jer at gå ned og trykke subscribe og slå klokken til, så I får en notifikation hver gang jeg lægger en ny video op. Og i dag er vi tilbage med noget mere Roblox, og i dag skal vi spille noget, jeg ikke har prøvet før. Og det hedder Two Player Obby. Så i dag der skal vi samarbejde om at klare en obby. Vi ved, hvordan det plejer at gå i Tower of Hell, hvor vi ikke behøver så samarbejde. Så jeg frygter lidt det her. Men inden vi kommer helt i gang med videoen, så vil jeg også sige, at vi har fået de her helt nye bamser i shoppen. Det er de her fine bønnebamser. Hvis I kunne tænke jer at få jer sådan en, så kan de købes inden på katron.dk. Der er et link i beskrivelsen. Men jeg synes bare, vi skal gå i gang. Det synes jeg lyder som en god idé. Spørgsmålet er, om vi skal være Mario eller Luigi. Vi kan også være Sonic. Kan man det? Ja. Okay, jeg vil bare være K-Tryen. Ej, eller skal jeg ikke grunde at se dum ud? Ja, okay, du er grøn. Ej, jeg vil gerne lige have lov at være normal igen, så. Der er flere forskellige maps, kan jeg se. Der er også en, der hedder Cookie Obby. Så når vi er færdige med den her, så er der en mere. Så jeg tænker, hvis I godt kunne tænke jer at se mere af det her, så må I selvfølgelig meget, meget, meget gerne skrive det som en kommentar. Nå, du skal gå hen og trykke på knapper. Ja, men hvor langt kan du hoppe? Jeg hopper ikke derhen. Okay, kan du hoppe herhen? Ja. Okay, de bliver på. Ej. Bliver ikke på for evigt. Men du er for langsom. Du er verdens værste teammate, altså. Umiddelbart, så er der sådan 25 levels. Jeg tror, du skal vente. Ja. Vent. Ja. Ja. Kom så. Dejligt. Er der en knap til mig? Nej. Nå, super. Ja. Sådan, så skal vi huske lige at tage den her. Oh. Okay, det er så spændende ud. Så jeg hopper herhen. Trykker på knappen. Du hopper derhen. Nej. Ej. Skal man Nå, der er checkpoints, Katrine. Hvorfor er du så dårlig? Jeg har ikke muskler i knæene til at hoppe så langt. Altså, jeg står bare her og lyser farver og sådan trykker på knapper. Løb, Katrine, ja, løb! Ja, ro på, det er mega nemt, det her. Ikke for mig. Det var lige ved at gå galt. Kom nu, tryk. Jeg har trykket. Nu er du trykket. Jeg havde trykket den. Du havde ikke trykket. Den lyste rødt. Den skal lyse rødt, ja. Ja, det var det, den gjorde. Men den... Kom så, Katrine. Skynd dig. Kom nu. Skynd dig. Du er mega langsom. Ja, tak. Sådan der. Det kan godt være, jeg er mega langsom, men det er dig, der skal løbe, jo. Jeg skal vi ikke bytte tid? Nej, vent. Det gør vi ikke. Jeg løber. Du falder ned nu. Nå, okay, det gør du ikke. Sådan der. Løb, Katrine. Løb. Min tur. Løb, Katrine. Løb, Mathias. Nej. Sådan der. Vi må. Nej. Så, checkpoint. Okay, hvad skal man her? Ui! Men hvad? Det ved jeg ikke. Det var lidt forvirrende, det der. Men hvad skal man? Så jeg skal hoppe over her. Og så skal jeg hoppe over her. Og så skal jeg hoppe over her. Det er fordi, at... Sådan der. Er det hyggeligt? Det er mega hyggeligt. Skal vi se, hvor hurtigt vi... Jeg hoppede, men der var ikke nogen endnu. Jamen, det er fordi, at jeg skal bevæge mig, hver gang jeg lander, før den registrerer det. Det skal jeg ikke. Nej, det skal jeg. Det vil være klart. Se, sådan der. Så har jeg klaret den. Nej, du har ikke registreret den sidste! Men hvorfor hoppede du ned? Katrine, du har ikke registreret den sidste, den forsvandt. Jeg hoppede tilbage på den. Ja, den forsvandt jo. Tiden udløber jo. Katrine, du kommer ikke tilbage, du har et checkpoint der. Vent lige. Katrine. Hvordan gør man så? Kan man det der? Nej, det virker da ikke. Selvfølgelig virker det ikke. Skal vi så starte forfra? Det bliver vi da nok nødt til, fordi du du aktiverede ikke den sidste. Så skal du gå hen og starte forfra. Men altså, det her var du vildt langsom til. Jeg skulle ligesom... Værsgo. Det er hyggeligt at samarbejde med dig, Mathias. Det er ikke samarbejde, det her. Er du klar? Du skal jo vente. Du er for langsom. Nej, de andre gange, så hopper du hen, og så står du bare og glor. Og så når jeg endelig tænker, okay, du stiller dig for at glo, så vælger du bare hoppe videre. Boom. Yeah. Boom. Yeah. Boom. Yeah. Boom. Yeah. Ej, var det pinligt, at vi gjorde det forkert før. Okay, så er vi her igen. Vi skulle bytte. Jeg har bare et eller andet instinktivt, der siger, at jeg skal gå den anden vej. Jeg ved ikke lige, hvorfor. Bum. Det er faktisk hyggeligt, det her. Kom nu. Jeg har... Den er rød! Jeg forstår ikke, hvorfor den ikke registrerer hos mig. Det forstår jeg heller ikke. Oh,
Det fungerer sådan uden problemer med mig. Katrine, det er det for stor en mundfuld til mig. Er du klar? Jeg er ikke god til at hoppe på fiskefingre. Er du klar? Ja. Jeg prøver at time. Nej, op. For dalen da. For dalen hvad? Du stoppede bare. Jeg har den. Ja, den er nem. Ikke for mig. Og så vi tur. Ja. Okay, sådan der. Og så Katrine, vi her, der skal du ikke bare løbe over den sidste uden at trykke. Men jeg lavede sjov med dig jo. Det var da ikke sjov, vi brugte lige. Ups, note til os selv. Checkpoint må man kun røre, hvis begge kan gøre det samme tid. Så skal jeg har bare ikke tålmodighed til at vente på dig. Jamen, jeg ved ikke, hvorfor min ikke. Jamen, det er fordi, den ikke registrerer, når jeg lander. Det er mærkeligt. Den registrerer fint. Sådan der. Så, okay. Det bliver sværere og sværere. Åh. Oh. Så, jamen det kan vi godt, det her, tænker jeg. Ja, ja. Det fungerer fint. Så skal du løbe over, tror jeg. Åh. Oh. Sådan der, så løber du. Sådan der. Din tur. Min tur. Din tur. Åh, oh, ja, det. Åh. Oh. Oh. Vent, hvad? Jeg var lige ved at falde ned. Nå, kom. Man er lige ved at falde. Åh, det var vildt creepy. Er vi ikke enige, om man er sådan lige ved at falde ned? Jo, jeg tænker, jeg tager den her. Ja, meget gerne. Jo mindre jeg skal lave, jo bedre, fordi jeg er dårlig. Ja. Ja, ja. Det går, det her. Det går. Det er meget anderledes, end det, vi plejer at lave. Det er jo... Hvis det er samarbejde, og jeg synes ikke, vi er fantastiske til det. Jo. Vi er bare ikke gode. Værsgo. Tak. Det var så lidt. Ja. Jeg tænker, det er mig, der tager de der parkour-ting, og du tager dem, man aktiverer. Hov. Så skal du så finde ud af, hvilken det er. Åh. Oh. Bare kravl op. Nej, den er ikke aktiveret. Hvad delen? Hvad Dylan? Nå. Nå, hvad? Jamen, det forstår jeg ikke. Det forstår jeg heller ikke. Okay, hvad med, at du booster mig op? Kan man hoppe på hovedet af hinanden? Ja. Det er nok det, der er meningen, så. Nå, ja. Vi skal bare tænke lidt bedre. Vi skal tænke som et hold. Det er for langt for meget af os, Katrine. Du kan komme op nu. Whee! Ja. Op på hovedet af mig. Nå, det behøver du ikke. Man hopper da bare. Det kan jeg ikke. Men... Hvorfor kan jeg ikke? Hvorfor? Oh! Nå, okay. Det spørgsmål, hvad vi skal her. Videre. Nå, man skal hoppe på hovedet af hinanden her. Går jeg ud fra. Hvem skal derhen? Det skal jeg. Okay, så skal du aktivere den her for mig. Nå, du skal helt ind til den anden side. Okay. Det tror jeg da. Jeg kan godt lide det der med, at man skal hoppe på hovedet af hinanden, før man kan komme videre. Det skal gå hurtigt, Katrine. Ja, det skal jeg gå er rigtig mega, hurtigt. Mega hurtigt. Du har ikke taget checkpointet, vel? Nej, det tør godt, jeg ikke. Så. Det tager jeg heller ikke. Jeg tror ikke, det skal gå så hurtigt, for jeg kan bare blive ved med at aktivere den. Ja, men det kunne være, at... Okay, det er vigtigt, Katrine. Hold tungen lige i munden. Og vent, så tager den ud af munden. Det er ikke sådan, man holder den lige i munden. Ups. Nej, det ville være synd at sige. Jeg føler hele tiden, du er mega, mega langsom, og det stresser mig. Det stresser også mig, at du har så travlt. Jeg er jo bange for, at vi ikke klarer den. Undskyld. Fordi vi skal samarbejde for en gang skyld, altså. Wee, checkpoint. Jeg vil den her. Jeg er bedst til at shippe også, du. Okay, jeg skal tage den, der hedder 1. Hvad skal du så? Ja, jeg skal bare fortsætte, så skal du ind okay. på 2. Pas på. Så, der er 2 her. Og så slipper jeg lige at... Skal ind på 3'eren. Ja, bare rolig. Jeg er helt rolig. Okay, og 4. Er du klar? Ja, løb. Nej! Katrine, jeg troede, du sagde, og 4! Og så sagde du, er du klar? Jeg troede ligesom, det betød, og 4! Jeg gider ikke ship mere. 1'er. 1. Du har ikke taget 1'eren. Jeg stod på den. Sådan der, nu er den aktiveret. Ja. Og 2'er. Ja. Og 3'er. Ja. Og 4. Ja tak, endelig. Sådan. Jeg var lige ved at falde ned igen. Du skal åbne for mig. Nej, det vil jeg ikke. Please. Nej, nu skal vi begge to ship. Nej. Den har vi tabt. Ej, og den lækker. Ja, så løber vi. Ja, du skal løbe. Ej! Du! Og så begynder jeg at grine, så dør jeg selv, men det var lidt lige meget, fordi jeg stod alligevel bare i starten. Ja, det skal vi lige op vores game her. Sådan der, nu har jeg den. Jeg fik den ikke. Nej! Jo, den var aktiv! I 2 sekunder, ja. Ja, det fandt jeg da ud af. Men jeg troede, du havde aktiveret den jo.
Men Katrine, jeg kan trøste med, at vi er næsten halvvejs. Den er jeg slet ikke. Når du skal stå på den imens, eller hvad? Det forstår jeg ikke. Skal vi lige prøve at bytte? Du skal jo ikke... Jeg løb bare ud og aktiverede den, så skal du lige vente til, vi sådan er klar. Du stiller dig, og nu, og sådan der. Da du sagde nu, så troede jeg, at... ja. Er du klar? Ja. Nu. Ej, jeg faldt ned. Jeg faldt ned over en skild. Så bliver du også nødt til at falde ned. Nej, jeg giver ikke op. Jeg bliver her. Jeg skal nok klare den. Okay, så klarer jeg den ikke. Nej, okay. Det er nok bedre, at vi begge to klarer den, så. Du skal sige til. Jamen, du skal stille dig ud og være klar til at løbe. Ja. Nu. Sådan der. Jeg har den. Har du den? Jeg har den. Okay, jeg skal lige vente. Men bliver den bare ved med at være aktiv? Hvornår skal jeg løbe? Nu aktiverer jeg den igen i hvert fald. Jeg ved ikke, om... Altså, jeg ved... Ja. Den... Bare sig til, når jeg skal aktivere den. Nu. Okay. Fik du den? Ja, jeg har aktiveret. Okay, så skal du bare løbe, tror jeg. Ja, jeg skal bare lige... Jeg skal bare ikke... Dø! Sådan, vi klarede den! Yay! High five! Sådan. Ej, det ser slemt ud, det her. Vi bytter lige. Jeg hoppede. Ja, jeg hoppede. Det er virkelig hyggeligt, det her two-player. Det kræver virkelig, at man kan samarbejde. Det kan vi ikke. Er vi virkelig dårlige? I må lige skrive det i kommentarfeltet om I... Nej, jeg tror du havde aktiveret den næste! Vi sagde heller ikke en ting. Jeg har hoppet ned igen. Ja, det blev du da nødt til. Vi var oppe i toppen. Jeg nåede helt op til toppen. Ja, det gør jeg da også næsten. Man kommer ind i en rytme, altså, hvis rytmen ikke lige passer. Katrine, jeg har ingen rytme. Det ved jeg godt. Så du skal ikke antage, at vi er inde i en rytme. Hej. Okay, hvem skal på? Ja, jeg bliver vel bare på den her side. Okay. Den er ikke så solid nu. Og så, boom. Vi tager den bare sådan, så hurtigt som overhovedet muligt. Ja, vi skal ikke tænke for mig. Vi skal ikke tænke... Jeg kan altså bare hoppe hen. Nej. Det er godt. Lige så snart man begynder. Ej, der er meget til den her. Ja, det kan vi godt lide. Jeg laver en vej til dig. Wow, jeg har ikke set den ikke var ikke... Okay, er du klar? Ja. Nu. Og det er bare det sidste for... Okay, super. Ej, den er lang op i det her. Eller, den er ikke lang, men der er så mange dele. Hvad med det her? Det her, det er vel bare... Der skal bare være en på hver side. Yeah. Er det sådan noget med, at man kan skifte side? Men Katrine, eneste grund til, at den er oppe i er lang, ikke? Det er, fordi vi er dårlige. Ja, det er faktisk derfor. Vi er på 14, og der er 24 eller sådan. Nej, vent, der er kun 15. Jamen, så er vi jo i mål lige om lidt. Ja, vi er faktisk næsten i mål. Jamen, så skal vi finde ud af, hvad for en er din type. Jeg føler den til højre er nemmest. Jeg prøver lige at se, om jeg kan klare den her. Føler du den til venstre nemmest, fordi det føler jeg ikke. Du skal ikke løbe, du skal bare hoppe. Nå ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Jeg behøver selvfølgelig ikke at løbe. Ja. Hvad så? Jeg klarede den, men så valgte jeg ikke at hoppe, og så stod jeg stille, og så røg jeg ned i undergrunden. Men her kan jeg vel bare stå i... Jeg prøver lige noget. Hvad prøver du? Og se, om man bare kan stå i midten her. Helt ude i siden. Man skal tænke hurtigt. Jeg har klaret min. Nej, jeg røg for langt! Ja, præcis. Jeg lavede samme bare for kort. Nej, hvad dumt! Okay, jeg tror, at det her kommer til at tage sådan 10 minutter at klare. Nej, jeg står her nu. Bare take it easy. Men det var fordi, jeg var sådan, jeg kan ikke hoppe derhen, medmindre jeg tager tilløb, jo. Men man skal bare hoppe, eller hvad? Yeah. Ja. Okay. Så, kom. Aktiv. Så løber vi. Ja, sådan. Checkpoint. Ej, det er seriøst den sidste, Katrine. Du skal booste mig op. Jeg vil gerne hoppe. Du kan bare trykke på knapper. Tak. Vi kan også begge to tage den. Nej, det kan vi ikke. Nej, du skal booste mig op igen. Så lad det være med at falde ned. Okay, jeg er sådan der. Klar. Ja. Ej. Hvad delen? Det skal gå hurtigt, tror jeg. Du skal da ikke blame mig. Er det kun så længe... Nej, wow. Hvad? Er det kun så længe, man står der, eller hvad? Men jeg bliver da stående. Okay, det kan være, du skal hoppe hen til den næste. Så prøv at hoppe hen til den næste. Nej. Okay, det kan være, jeg skal gøre det, fordi mine aktiverer med det samme. Det gør mine nemlig ikke. Okay. Jeg skal boostes op, Katrine. Jeg kan ikke kravle. Nå, men det plejer bare omvendt. Okay, er du klar? Ja. Den første. 3, 2, 1, hop.
Jeg ligger mig her, donut. Der ligger du bare. 3, 2. What? Okay, man kan heller ikke stå der for evigt. Okay, ja. Den bliver svær, den her. Den bliver umulig, fordi vi er så dårlige. Nu. Tak. 3, 2, 1, hop. 3, 2, 1, nu. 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 Løb, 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 løb. Så. Nice. Gjorde vi det lige? Ja. Vi gjorde det lige. Oh my god. High five. High five. Hvad for en fed hat skal vi have på? Jeg vil... Jeg fik et eller andet mærkeligt på. Hallo. Jeg vil være en hvid ulv. Wow. Hej, jeg hedder Værsinger. Fordi der er guld hår. Ja. Nå, jeg hedder Græskar. Fordi jeg har græskar på hovedet. Nå, jeg troede, det var, fordi du havde guld hår. Nå, men I må lige skrive nede i kommentarfeltet, om vi skal prøve den, der hedder Cookie Oppy, hvis I synes, det var sjovt. Og ellers, selvfølgelig, hvis I lytter til mig på den video, så må I selvfølgelig meget, meget gerne smide et like på den. Og hvis du er ny på kanalen, så er der sådan en fin lille rød knap, hvor der står abonner. Hvis du har set helt til enden, så vil jeg råde dig til at trykke på den der abonner-knap, så du kan se nogle af mine andre videoer og se, hvornår jeg lægger nye videoer op. Og ja, tusind tak, fordi du har set med, og så vil jeg også bare have det rigtig, rigtig godt til næste gang, vi ses. Hej hej! Hej hej!